de så den værdipolitiske og fordelingspolitiske fordeling. Fordelings- og værdipolitikken. Fordelingspolitik er, når man har med penge at gøre, f.eks. udbetaling af SU, kontanthjælp og dagpenge. Så er der også den økonomiske del af politik. Værdipolitik er, når man har med holdninger at gøre, f.eks. integration, miljø og ligestilling. Socialistisk Folkeparti. Pia Olsen Dyhr udtaler sig. Mange østeuropæere kommer hertil, mens mange flygtninge og indvandrere i Danmark står uden job. Det giver mening. Og det står inden for mindre indvandrerpolitik, uændret eller lavere straffe, mere fokus på ulandshjælp og øget vægt på miljøpolitik. SF er placeret på denne grad, med SFD placeret på den fordelingspolitiske venstre, og lidt op imod værdipolitisk venstres enhedslisten. Signe Brix udtalelse. Kommer til Danmark, skal du selv betale staten. Enhedslisten står inden for mildere indvandrerpolitik, uændret lav straffe, mere fokus på udlandshjælp, øget vægt på miljøpolitik. Enhedslisten er placeret helt ude i siden af fordelingspolitik venstre og helt op, og igen helt op i venstre hjørne ved værdipolitisk venstre. Så har vi Socialdemokraterne. Helle Thorning har udtalt sig. Flygtninge og indvandrere på kontanthjælp skal arbejde. Jeg skal et fællesskab, hvor alle yder det, de kan. Og de står for en mere mild indvandrerpolitik, uændret lav straffe, mere fokus på udlandshjælp og øget vægt på miljøpolitik. Og Socialdemokraterne er placeret også på den værdipolitiske venstre, dog mere tæt på fordelingspolitisk venstre end SF var. Radikale Venstre. Finn Sørensen har udtalt sig. Socialister sat i verden for at skabe bedre vilkår for almindelige mennesker. Ikke for skaldet. Der er stadig råd til velfærd, hvis de rige betaler mere. Og de fokuserer på mere lempelige, som også betyder mildere, indvandrerpolitik, uændret eller lavere straffe, mere udenlandshjælp og øget vægt på miljøpolitik. Dansk Folkeparti. Pia Kjærsgaard udtalte sig. De muslimske kvinder føler sig provokeret af den reaktion, som deres hovedsorterede fremkalder. Jeg føler, så Dansk Folkeparti står inden for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre udlandshjælp og mindre vægt på miljøpolitik. DF er placeret helt ned mod værdipolitisk højre og fordelingspolitisk venstre, men dog tættere på grafen, hvor der står værdipolitisk højre. Det Konservative Folkeparti. Den er faktisk. Det Konservative Folkeparti. Søren Harpel har udtalt sig. Jeg vil skabe tryghed for alle og flere muligheder for de, der respekt for hårdt arbejde. Det skal min politik måles på. Konservative Folkeparti står for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre uddannelseshjælp og mindre vægt på miljøpolitik. De er placeret tættere på den fordelingspolitiske højre, end de placerede ved den værdipolitiske højre. Liberal Alliance. Deres slogan er mere frihed, højere vækst, mindre bureaukrati og lavere skat. Liberal Alliance står for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre uddannelseshjælp og mindre vægt på miljøpolitik. Og de er placeret lige ved den fordelingspolitiske højre. Venstre. Lars Løkke har udtalt sig. For fremtiden
skal det kunne betale sig at arbejde. Og Venstre står inden for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre uddannelse og mindre vægtfamiliepolitik. Og Venstre er placeret nogenlunde i midten af fordelingspolitisk højre og fordelingspolitisk værdipolitisk højre. Alternativet. Rasmus Nordqvist. Det er afgørende for visioner om en bæredygtig udvikling, at vi samarbejder med andre lande, og det gør vi gennem EU. Og Alternativet står inden for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre uddannelseshjælp og mindre vægtfamiliepolitik. Alternativet placeret lige på stregen, der hedder værdipolitisk venstre.